Ja. Yndlingskasket. Jeg står lige lidt og tænker på, at hvad er det, jeg skal have spist. Men tjekker lige køler. Jeg har resten af min pastaret, og så noget med pasta her, og jeg har sygt meget bacon. Velkommen til min blog. Det er sgu længe siden. Jeg har savnet jer. Den har købt jeg i går. Den synes jeg var mega fed. Og det er også snart valentinsdag, så der er sådan en rose her på. Men jeg skifter lige hoodie til den her studietrøje hoodie her, fordi jeg vil ikke have, at den her skal lugte af bacon. Okay, mens panden den står varme op, så kan jeg lige fortælle jer, at her på det seneste, der er jeg begyndt at kigge meget på tilbudsaviser. Så lige nu er det faktisk det, jeg gør. Bacon! Okay, skal I lige se min bacon? Og så har pasten lige her i mikrofonen. It smells bacon everywhere, so now I open the window. Nu er det også ved at være langt til siden, at jeg egentlig har lavet en video. Men problemet er så, at jeg ikke har haft tid overhovedet til at kunne redigere det. Og så synes jeg heller ikke, de var gode, det jeg filmede. Det var bare mere film for at filme. I ved, bare gør det for at gøre det. Der er ikke noget intentioner eller noget i det overhovedet. Hvilket gør, at det var kedeligt, og det var uinteressant og mere eller mindre ligegyldigt. Også bare når jeg sidder og redigerer det, jeg mister motivationen. Så det gad jeg ikke at lægge op, fordi det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Så valgte jeg så at fokusere mere på arbejde, og så er det bare det. Men nu begynder jeg at savne lidt. Kreativiteten har ikke været så højt her på det sidste, men ja, med fokuset ligger også bare på at tjene nogle penge, så jeg ikke skal tænke på det økonomisk. Så er jeg kommet hjem igen efter træning. Men inden jeg tog op på træning, der filmede jeg så en video til Insta og TikTok, hvor det snart er valentinsdag, og så tænker jeg, at jeg gerne vil lave sådan en, lave en video omkring noget med valentinsdag-agtigt. Så det fik jeg gjort, og så skulle jeg op og træne, og så hele den træning der, det glemte jeg så at filme. Jeg er meget tilfreds med min træning i dag. For det første er på grund af, at jeg følte, at jeg var stærk i dag. Jeg har også formået at løfte tungere i en af øvelserne. Og planen lige nu er, at jeg skal tage og lave noget mad. Jeg skal lige have vasket op, på grund af, at det ligner noget, der er løgn over ved vasken. Så det skal jeg lige have vasket op. Normalt, når jeg laver mad, så laver jeg det i store portioner, så der er nok til flere dage. Nu er det sådan, at jeg har lige sat vandet over til at koge, hvor vi skal have kogt noget pasta. Jeg har dem her cherry tomater fra Brugsen, og så har jeg så fetaost. Altså prøv lige at se en gang her. Og så please fokusere. Det her. Den her blok her. Det er den blok, der skal lige sidde midt den her. Så skal vi lige have noget olivenolie, og det tilføjer jeg bare lige. Wow, I skal bare se vejret, hvor godt det er i dag. It's crazy. Så vil jeg bare sige godmorgen alle sammen. Det her er så dag 2 i den her blog.
Det er sådan, at jeg skulle have arbejde i dag, men så var det sådan, at der var en, der var syg. Så det betyder så, at jeg har hele dagen fri, og så skal jeg så på min fuldtid i morgen. Så jeg tænker, at jeg vil have noget at spise. Jeg har lavet det der pastaret i går. Og så skal jeg op og træne bagefter, og den her gang, så filmer jeg det. Jeg skal nok prøve at huske. Jeg fik også købt lige sådan en her i går. Den smager altså ret godt. Jeg skal have lavet noget bacon. Og det tænker jeg, gør det på min airfryer. Altså seriøst, det bedste investering. Nå. Så har jeg fået spist. Og jeg har taget noget tøj på, så jeg er klar til at smutte ned i fitten. Trættende. Jeg er lige blevet færdig med at være i fitten, og ja, så tænkte jeg, at jeg vil gerne gå hjem med. Og lige nu er der faktisk den fedeste solnedgang. Det slog mig lige ind, at det faktisk sygt langt siden, at jeg har egentlig gjort det. Jeg synes, de små øjeblik, det kan altså noget. For det meste har jeg arbejdet, men det er også for at tjene penge, for at kunne betale husregningen for eksempel. Så skuespil, det har jeg ikke lavet særlig meget, men for det meste er tiden bare gået med arbejde. Så det har været sådan ret kedeligt, men det er sådan samfundet er. Og nogle gange, så må man sgu bare nødt til at gøre noget, der er mindre fedt, for at kunne gøre noget, der er fedt.